Kapitel 11. Løgnen. Simon står med armen over kors og glor anklagende på mig. Du løg for mig. Jeg slemmer madrassen og sparker den til side. Simon, følger du efter mig eller hvad? Kan man ikke gå i fred for dig nogen steder? Han står der med sit lyse hår og sine fregner og ligner Simon, min ven. Men jeg har mest lyst til at pande ham en. Du sagde, du havde ødelagt den, gentager han. Og hvad så? Du er ligeglad med den hule. Du har jo travlt med din fodbold og alt muligt andet. Det er stadigvæk også min hule. Jeg var med til at bygge den. Han hæver stemmen og væser tilbage, og jeg væser tilbage. Okay, så kan du ødelægge den. Du tror, du er så smart, bare fordi du skal flytte, vrænger han. Nu svarer jeg ikke. Jeg pakker lommekniven og mine egne blade ned i rygsækken og går lige forbi ham. Venner lyver ikke for hinanden, råber han efter mig. En iskold fornemmelse vokser ind i mig. Jeg ved, at nu siger jeg noget, jeg sikkert vil fortryde, men jeg gør det alligevel. Så er det nok, fordi vi ikke er venner, svarer jeg tilbage over skulderen. Hans mund åbner sig, men der kommer ikke en lyd ud. Der fik jeg ham trods alt. Da jeg kommer hjem, møder mor mig i døren. Jeg har bestilt flyttebil til på fredag, Jonas, siger hun. Og du er overhovedet ikke gået i gang med at pakke dine ting endnu. Det gør jeg i morgen, lover jeg. Hun har allerede stillet nogle papkasser op på mit værelse. Jeg lægger dem ind under sengen, så jeg ikke skal se på dem. Næste morgen står jeg ikke op af mig selv, men bliver liggende i sengen, indtil mor viser sig i døren. Jeg har ondt i maven, hvisker jeg. Det er nok bedst, jeg bliver hjemme fra skole. Det er ikke helt løgn. Jeg får faktisk rigtig ondt i maven ved tanken om at skulle møde Simon. Har du feber? Hun lægger en hånd på min pande og ryster sig på hovedet. Men jeg har det ikke så godt. Jeg krummer mig sammen og forsøger at se meget syg ud. Udenfor skinner morgensolen, så det er svært ikke at blive i godt humør. Kan du klare dig alene til i eftermiddag, spørger hun. Det er min sidste dag på arbejde, så jeg vil gerne derhen. Ja, selvfølgelig, stønner jeg. Bare tag afsted. Jeg skal nok klare den. Far kommer op med te til mig. Jeg sveder under dynen, men bliver liggende til de begge to er ude af døren. Så står jeg op og tager et langt afkølende bad, før jeg trækker i shorts og t-shirt. Det er stadig for tidligt at ringe til advokaten, så jeg spiser morgenmad og trisser lidt rundt. De 2 vedbind i vindueskarmen hænger i varmen, og jeg finder en kande i køkkenet og vander dem. Jeg er hele tiden ved at gå ind i tårne af flyttekasser. Stuerne er pakket ned, og i mors og fars soveværelse står kun sengen tilbage. Skabene gaber tomme, bortset fra lidt tøj i til de næste par dage. Da klokken er blevet lidt over 10, prøver jeg at ringe til advokaten. Denne gang føles det lidt lettere. Den samme dame svarer. Vasgaard Tingsted? Jeg vil gerne tale med Poul Vasgaard. Ja, hun trækker lidt på ordet. Hvem må jeg sige det er? Jonas Jensen. Min stemme lyder underligt tynd. Han kender mig godt. Lige et øjeblik. Der går nogle sekunder, hvor jeg holder vejret. Så får jeg advokaten i røret. Jonas, godt du ringede. Jeg skulle også have fat i dig. Jeg har fået en antikvitetsbiks til at komme og tømme huset. Det bliver nok i den her uge. Jeg har givet dem hende hushjælpens nøgler. Du skal ikke blive forskrækket, hvis de pludselig dukker op. Jamen, han giver mig ikke tid til at sige noget, men fortsætter på sin hastige måde. De tager det hele, bortset fra blomsterne. Den ved jeg ikke rigtig, hvad jeg stiller op med. Måske den nye ejer vil overtage dem. Ejendomsmæleren er sat på sagen. Ja, du skal selvfølgelig nok få besked. Jamen, hør lige, får jeg endelig sagt. Det går ikke. Hvad går ikke? Jeg synker. Nu må jeg holde den tale, jeg har forberedt så mange gange ind i hovedet. Du er nødt til at tænke på testamentet. Fru Kvist ville have, at huset skulle stå, som det var, med alle planterne. Og en, der elsker planter, skulle passe dem. Så går det altså ikke at sælge det. Det ville være forkert og uretfærdigt og... Hvad i alverden vrøvler du om, Jonas? Jeg har jo forklaret dig det hele. Jamen, det ville være meget forkert at sælge det. Du vil fortryde det.
Testamentet skal du overhovedet ikke blande dig i. Du skal bare vande blomsterne de næste par uger, og så... Han er begyndt at trække vejret i hissige stød. Det kan jeg ikke, afbryder jeg. Og hvorfor så ikke det? Nu lyder han gal. Jeg skal flytte på fredag. Langt væk. Nå, ja så. Jamen, det var jo en anden sag, brummer han og bliver venligere. Det går nok, skal du se. Bare vand de der planter godt, inden du tager afsted, så overlever de sikkert. Nej, de skal helst have vand hver dag. Der bliver stille et øjeblik. Jeg kan høre advokaten ånde tungt ind. Jeg vælger, men det må vi se at klare, Jonas. Tak for hjælpen i hvert fald. Kan du ikke bare skubbe nøglen ind af brevsprækken, når du går sidste gang? Jeg har travlt, så jeg vil løbe nu. Tak fordi du ringede. Jamen, forsøger jeg. Men han tager sig ikke af mig. Farvel. Forbindelsen bliver afbrudt. Jeg sidder lidt med røret i hånden, før jeg lægger på. Over ved vinduet summer en flue rundt, uden at kunne finde det åbne vindue, den kom ind af. Til sidst tager jeg mig sammen og går hen og hjælper den ud. Advokatens visitkort ligger stadig ved siden af telefonen, og jeg stopper det tilbage i lommen. Derefter cykler jeg afsted til skoven. Jeg starter med at gå forbi hulen. Madrassen står lænet op ad en træstamme. Ellers er der ikke noget tilbage. Simon har fjernet alle snore og sparket fyrenåle hen over stedet. Om et par måneder vil ingen kunne se, hvor vores hule har været. I nogle øjeblikke står jeg og betragter stedet. Det føles allerede som lang tid siden, at Simon og jeg legede her. Så går jeg op til huset. Synet af sølvblomsten mellem alle sine planter får mig til at standse på dørtrinnet. Jeg kan ikke smile rigtigt til hende. Hej Jonas, ven, hilser hun. Hej Sølvblomst. Vi vander, som vi plejer. Det er næsten blevet en vane nu. Noget jeg kommer til at savne. Sølvblomst går med lydløse skridt ved siden af mig. Jeg kan aldrig høre hende, men når jeg kigger til siden, står hun der. Hendes fingre kærtegner duftranke og fintræ og hibiskus. Hendes krop bevæger sig i en ordløs samtale med de høje palmer. Har du det ikke godt, Jonas ven? Spørger hun på et tidspunkt. Er du syg? Nej, mumler jeg. Jeg tager alligevel afsted for at nå hjem før mor. Jeg tager tidligere afsted for at nå hjem før mor. Alligevel kommer jeg for sent. Nå, der er nok en, der har fået det bedre, kalder hun op fra første sal, da jeg træder ind ad døren. Og jeg trængte bare til et frisk luft, råber jeg tilbage. Her styrter jeg hjem for at være sammen med min syge søn, og så er han ude at føjte. Hun ler. Kommer du ikke herop og hjælper mig? Det er faktisk dine ting. Hun er gået i gang med mit værelse. Alle bøger og blade ligger allerede i kasser. Det er ufatteligt, hvad hun orker på trods af hedebølgen. Hvor meget af alt det her legetøj vil du egentlig beholde, spørger hun. Skal vi ikke sortere det fra, at du er for gammel til? Så kan vi give det til Mark og Lukas. Jeg lader mig dumpe ned på sengen. Hun har oven i købet ret den. Ja, okay. I flere timer ligger mor på knæ mellem kasser og sorterer og pakker. Jeg sidder bare ved siden af jer, drikker saftevand. Af og til holder hun ting frem. Skal de med? For det meste ryster jeg bare på hovedet. Hun kan bare give det til Mark og Lukas, naboens små drenge. De får de net, som Simon og jeg har brugt til at fange haletusser i mosen med. De får min indianerbue, modelflyene, min ridderborg og alle geværerne og pistolerne, som Simon og jeg har skudt en milliard fjendtlige soldater med. Faktisk har jeg ikke lyst til at tage noget med mig, bortset fra computeren. Det føles som om de fleste af mine ting tilhører en helt anden Jonas. Han holdt af dem. Jeg er bare ligeglad. Hvad med den her? Mor løfter kassen med racerbanen. Den har Simon og dig leget meget med. Jeg tænker på Simon og mig, der lå på gulvet herinde og var Formel 1-kører, mens vi drak varm kakao og spiste kiks. Det regnede udenfor, kan jeg huske. Bare giv den væk, siger jeg. Hun lægger racerbanen over i giv væk-kassen og sætter sig hen ved siden af mig på sengen. Jeg kan godt forstå, at du er
Ked af at flytte, Jonas, men du skal nok få nogle andre venner det nye sted. Det er jeg helt sikker på. Og du kan jo altid komme tilbage hertil på besøg. Ja. Jeg rejser mig, da hun vil lægge armen om mine skuldre. Jeg går lige ned og smører en mad. Jeg kender en, der er blevet rask og skal i skole i morgen, råber hun efter mig. Du har kun 2 dage tilbage.